Jeg glæder mig til at kunne gå ud med skraldespanden. Mit navn er Maja, og for lidt over et halvt års tid siden delte jeg min historie om min svære barndom, som har gjort, at jeg har udviklet PTSD og mistet evnen til at gå selvstændig omkring. Efter jeg delte min historie, har jeg blevet kontaktet af forskellige mennesker, som anbefalede, at jeg skulle prøve fysioterapi. Så derfor har jeg hen over foråret gået til intensiv genoptræning. Jeg kan næsten ikke tænke på andet eller koncentrere mig om andet. Jeg træner hver dag, både weekend og hverdag og flere gange om dagen. Jeg har fået bedre balance, og jeg er blevet en del mere smidig eller ret fra, at jeg har kravlet, som jeg har gjort i så mange år, har min ryg og lænd sat sig meget sådan i kravleposition, så det har været rigtig anstrengende for mig at komme op og stå ret, hvor at nu er det knap så anstrengende at være rettet ud. Det, jeg glæder mig allermest til, det er sådan en simpel ting, som alle andre folk hader, som at gå ud med skraldespanden, fordi at kravle med en skraldespand, det er bare ikke super fedt. Efter jeg fortalte min historie, har jeg modtaget rigtig mange kommentarer og beskeder. Hvor har jeg bare lyst til at tage dig i min favn og holde om dig. Bliv ved med at kæmpe. Og så et hjerte. I starten så blev jeg nærmest bange af at læse de her kommentarer, fordi jeg var opdraget til, at hvis fremmede mennesker var venlige på den måde, så ville de mig noget ubehageligt. Så jeg brugte mange timer på at snakke med min farmor og farfar om, hvordan jeg skulle forstå, hvad det betød. Det, at folk har haft lyst til at dele deres historie med mig, det har ligesom gjort, at jeg har følt mig lidt mere mødt eller mindre alene med de ting, jeg døjer med. Og jeg tror, jeg græd hver dag. Ikke fordi jeg som sådan var ked af det, men fordi jeg blev rørt af, at folk gerne ville hjælpe mig med at komme op og gå på benene igen og troede på, at jeg godt kunne. Tak til bedsteforældrene, der magter en opgave, som ikke mange ville kunne. Jeg har så meget respekt for, at min gamle farmor og farfar på over 70 år har videt deres alderdom til at hjælpe mig på rette køl, og de små fremskridt, jeg gør dem glade. De kunne vælge at sige, at de hellere ville have en alderdom, hvor de rejste rundt i verden eller lavede ting, andre ting, men de har valgt at give deres alderdom til mig og lægger rigtig mange kræfter i, at jeg skal have det bedre, både mentalt og pengemæssigt. Og ja, al deres hverdag består af mig. Og derfor holder jeg også rigtig, rigtig meget af. Det, at de har fundet det positive i mig, der havde det allerdårligst, har gjort, at jeg har kunne få det bedre. I dag betyder det rigtig meget for mig at have delt min historie, fordi jeg har lært, at fremmede mennesker ikke vil mig noget ondt. Og jeg har lært, at det er okay at have haft en svær fortid, og det er også okay at dele, at man ikke altid har det nemt. Det gør ondt at dele det, men det bliver bedre bagefter.